Nå, hvordan har du det? Jeg har det godt. Ja, så. Ja. Er du sikker? Jeg kan godt slippe det. Du skal jeg kræftede mig sige dig noget, du! Nu gider det ikke hurtigt hurtigere. Jeg stopper her og håber, vi må få en dejlig fest sammen alle sammen. Lad os så få noget at spise, ikke? Det er din kæreste. Welcome. Nice to see you back. Nej, jeg må du ikke mødt før. Det var en hjemme. Tak noget. Det er ikke så godt, når man taber noget. Hold. Må jeg interessere for min barndomsven, Christian? Hvad var det, der skete? Må vi jo have fat i det? Nej. Hvad siger du? Hvad? Det er lige så syg i hovedet som din far. Du skal sige noget om min familie, er du med? Boy, du er så forrødnet. Hvad nu, hvis jeg rejste mig op i stedet for at være sat på rundt dig?